Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. For første gang nogensinde, der skal vi lave en Q&A i dag. Og med nogensinde, der mener, at jeg aldrig har lavet en Q&A på den her kanal før. Men det gør vi nu, så jeg svarer på en masse af jeres spørgsmål, som I har stillet ind på Instagram. Så velkommen til en ægte Q&A. Og Q&A står for Questions and Answers, som på dansk betyder spørgsmål og svar. Så er alle med. Hey, fremtidsgulde her. Jeg vil bare lige sige, at jeg har opdaget, at i videoen, der er mit øjestand lidt rødt i det, og jeg ved ikke helt hvorfor. Det kan godt have noget at gøre med, at jeg måske er kløet i det. Jeg er ikke helt sikker. Jeg vil bare lige nævne det, så jeg ikke behøver at stille en masse spørgsmål. Okay, lad os komme videre. Hey! Så nu hopper jeg ind på min Instagram, hvor der er kommet næsten 500 spørgsmål. Slap af, mand. Jeg vil nok også lige sige, at det opslag, hvor jeg spurgte om spørgsmål, det lagde jeg op helt tilbage i december. Jeg har bare aldrig fået svaret på dem. Men det er det blevet tid til nu. Og når jeg... Guldborg, hvis du ikke allerede følger mig på Instagram, fordi så kan du risikere at blive en del af det her næste gang, jeg skal bruge jeres hjælp til et eller andet. Lad os komme i gang. Hvor lang tid har du lavet YouTube? Det kan jeg vise dig helt nøjagtigt. Nu går vi lige ind på min kanal, så går vi hen i det felt, der hedder om. Og der står, siden 19. januar 2015. Og lige et fun fact, jeg har lavet YouTube i én dag mere end Molle. For han lavede sin kanal 20. januar. Så hvis du nogensinde vil diskutere Molle, så skal du bare huske, at jeg altid har ret, fordi jeg er en dag ældre. Hvad er din livret? Er det ikke for kedeligt et spørgsmål til at svare på? Det ved jeg ikke, det kan godt være, det bare mig. Jeg synes bare, det er så generelt en ting at spørge om. Hvad er din livret? Lort. Hvad er dit arbejde? Du sidder og kigger på det lige nu. Hvis du skulle nævne 5 gode ting ved Moller, hvad skulle det så være? Nej. Katte eller hundemenneske? Det ved jeg faktisk ikke. Måske lidt en blanding, tror jeg. Kandemenneske. Hvilken video har været den sværeste, skråstreg hårdeste at lave? P.S. elsker din video. Det er glad for, Mille. Uden tvivl, min 100k sub special. Jeg tror, rundt regnet har den nok taget 100 timer at lave. Hvad er dit rigtige navn? Mit rigtige navn, det er... Hvordan mødtes dig og Moller? Jeg kan lige vise jer, hvordan vi mødte hinanden. Forestil dig, at jeg kommer gående ned ad en gade en dag. Så kan jeg pludselig se ud af øjenkrogen ned i sådan en mørk gyde, at der står så en eller anden stor mand med en kust. Og så siger han... Du der! Kom hen til mig! Far, er det dig? Jeg kan trylletrik! Wow! Magi! Okay, så kommer jeg. Og så mødte jeg Moller for første gang. Eller faktisk, så skrev jeg bare til ham, og så mødtes vi og lavede en video. Men den anden historie, den lyder federe. Hvem er din yndlings-youtuber? Min yndlings må nok være Spørg Kasper. Hvor gammel er du? Jeg er 24. Hvilken farve er de sokker, du har på i dag? De er... de er ananasfarvede. Er i hvert fald ananaser på. Den der passer meget godt til den sidste. Ananas på pizza. Nej. Ananas på strømper. Har du et yndlingscitat? Den, som spiser det sidste toastbrød... Ej, jeg har ikke et citat. Hvorfor hedder det æbleskiver, når de er runde? Det ved jeg ikke. Hvorfor hedder det æbleskiver, når det ikke er æbler? Hvad ville du lave, hvis YouTube ikke fandtes? Der er nok stå en mørk gyde sammen med Moller. Og bare vente. Der var en, der tabte en femmer, Molle. Så skynder vi os ud af vores gyde sådan her. Og det er sådan, vi vil overleve. Uden YouTube, tror jeg. Det kunne godt være, jeg lige skulle overveje mit liv næste gang. Er Moller din bedste ven? Nej. Det er han ikke. Men han er en af mine bedste venner. Er du farveblind? Kun når jeg lukker øjnene. Så kan jeg ikke se nogen farver. Ellers er jeg ikke. Lige inden vi går videre, så synes jeg, at I skal smide et like på den her video, hvis I kan lide den. Fordi jeg har ikke prøvet at lave sådan noget her, hvor jeg svarer på spørgsmål før. Og det er den eneste måde, jeg ved, at I gerne vil se mere af det på. Så hvis du smider et like, så ved jeg, at du gerne vil se mere. Og så laver jeg højst sandsynligt mere til jer. Lad os komme videre til næste spørgsmål. Hvorfor er du egentlig så ulækker? Det var sådan, Molle han lød, da han skrev det spørgsmål. Så tak for dit spørgsmål, Molle. Nu synes jeg lige, vi skal prøve at hive en af de gamle billeder frem igen. Og så kan jeg passe til stille dig et spørgsmål. Hvorfor er du egentlig så ulækker? Hvor i Danmark bor du? Jeg bor lige her. Nej, det gør jeg faktisk ikke engang. Jeg bor sådan et par kilometer herfra. Og hvor er her, spørger I måske. Det er nogle flere kilometer fra Esbjerg. Når I kommer til Esbjerg, så kører I bare nedad. Langt, langt, langt nedad. Altså sådan flere minutter nedad. Lige pludselig. Så kører I ind i mig. Så er det her, jeg bor.
Næste spørgsmål. Kan du bedst lide Faxe Kondi eller Sprite? Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har det på den her måde, men jeg synes virkelig, Sprite det smager dårligt. Altså, det er ikke fordi, jeg er kæmpe fan af Faxe Kondi, men Sprite, det kan bruges til drinks, fordi så er der noget andet, der tager over i smagen, men det er vel også det. Kunne du finde på at barbere din øjenbryn af? Altså, der må jeg nok sige, at det er nok en af de ting, jeg nok helst ikke vil gøre. Hvordan vil en dum scene se ud med dig og Moller, der kæmper mod hinanden? Ej, det gider jeg simpelthen ikke at lave. Har du en kæreste, og hvis du har, hvad hedder hun så? Jeg regner med, at dem, der følger mig på Instagram, de har set nogle af de billeder, jeg har smidt op på Instagram. Og der kan man se, at jeg tit er sammen med min kæreste, Louise. Og nu kan det godt være, at du sidder derude og spørger Kasper og tænker, er det min Louise? Og så kan jeg sige, ja, jeg har hapset din Louise. Hvis du skulle skrive en sang, hvad skulle den så handle om? Det er faktisk et godt spørgsmål. Så skulle det være noget sjovt musik. Lidt ala den single song, vi lavede til Mollers kanal for, det vil jeg være et par år siden, men det kunne jeg rigtig godt lide at lave. Hvorfor hedder du Guldborg? Det er helt simpelt fordi, at det er mit efternavn. Har du nogensinde farvet dit hår permanent? Nej. Har du gået til sport før, eller gør du det nu? Jeg har gået til springgymnastik i noget tid, da jeg var en 12-13 år, vil jeg tro. Hvilket nok er grund til, at jeg er sådan nogenlunde god til at springe på trampoliner. Det kan I se, hvis I ser min video fra trampolinparker. Hvis man blander vand og salt, så får man saltvand. Korrekt. Hvordan har det været at lave Kante Soda Streams? Sjovt. Ramt meget mere, kan jeg ikke sige. Det har været sjovt at lave. Hvis du var en frugt, hvilken ville du så være? En kiwi. Fordi kiwi, det lyder sejt. Og så vil jeg jagte Moller konstant, fordi han kan ikke fordrage kiwi. Hvad er meningen med livet? Det skal jeg fortælle dig. Meningen med livet, det er at leve. Tænk, at det kunne sige så nemt. Der skal nok være en eller anden dybere mening med livet. Men indtil der er nogen, der har fundet ud af, hvad det er, så er der ingen grund til at tænke over det. Hvad er dit yndlingsbogstav? Jeg tror ikke, jeg har et yndlingsbogstav. Måske A. For hvis man sætter to A'er sammen, så bliver det til ah. Og hvis man sætter 3 A'er sammen, så bliver det til ah. Og hvis man sætter 72 A'er sammen, så bliver det til ah. Skal toiletpapiret over eller under? Det skal over. Kan du spille et instrument? Jeg kan spille luftgitar. Okay, er vi klar? Det klør dejligt lige her. Hvad er din yndlingsemoji? Jeg tror, det er grinegrædet emojien. Fodbold eller dadler? Moller eller dadler? Kan man sodastreame dadler? Hvad er der med dig her dadler? Hvad tænker du på, hvis du ikke kan falde i søvn? Jeg tror jeg faktisk, jeg tænker på, hvorfor jeg ikke kan falde i søvn. Hvad hedder de plastikdimser, der sidder i hver ende af snørebånden? Er der nogen, der ved det? Okay, ved I hvad? Hvis I ikke ved det, så finder jeg ud af det for jer nu. Den hedder... Hold nu fast! En snørebåndsdub. Prøv at kaste Moller ud af et vindue, bare for hyggens skyld. Jeg ved ikke, om du opdagede det nu, men Moller han er her ikke. Hvorfor hader du chili? Prøv at spise en chili. Så ved du, hvorfor jeg hader chili. Har du en regnbueøret i næsen? Det ved jeg ikke. Har jeg det? Kunne det være, der kom gaming på kanalen? Jeg vil gerne love jer, der kommer aldrig gaming på den her kanal. Med mindre det er en del af et eller andet. Hvornår kommer der mere guldelærer? Til dem af jer, der ikke er klar over det, så er guldelærer en serie, jeg startede op på min anden kanal, Gulde. Der skulle jeg simpelthen lære nogle nye ting. Og jeg har fået lært én ting. Og det var det. Men jeg vil virkelig gerne lave flere af de videoer. Og jeg vil gerne love, at der kommer flere afsnit. Hvornår det kommer, det kan jeg ikke sige, men der kommer mere. Hvorfor hænger der en ananas i loftet? Der hænger sgu da ikke nogen af... Hej, den er i loftet! Hvis du var en hotdog, hvad skulle der så på? I hvert fald ketchup. Hvad er dit forhold til Apple? Der kan jeg bedre lide pære. Hvad er det værste ved studiet? Jeg tror, det værste herude i studiet, det er, at der er ikke nogen vandhane. Og det skal man bruge hver gang man sviner, eller man har spist chili, eller man bare har brug for noget vand. Så skal jeg til ud af studiet, udenfor en eller anden dør, som jeg først skal låse op, hen til en håndvask, og så er der vand. Men så er det heldigt, at jeg snart får et andet studie. Hvilken farve er din tandbørste? Den er sort. Tror jeg nok. Det kan jeg ikke huske. Det lyder som om, jeg ikke børster tænder. Det gør jeg. Den er sort. Tror jeg nok. Hvordan er du så god til at redigere? Det kommer med tiden.
hvis man går op i dig. Hvis man går op i dig, sagde jeg lige det. Hvis man går op i at redigere. Hvad er det, jeg sidder og siger? Jeg sejler rundt jo. Hvor mange videoer har du lavet? Det kan jeg lige fortælle dig. Der ligger lige nu, inklusive den her, 170 videoer på min kanal. Kunne du godt finde på at flytte sammen med Moller og Christoffer? Nej. Det kunne jeg fandme ikke. Hvis Himmelbjerget er 147 meter, og Eiffeltårnet er 300 meter, bliver der så aldrig lagt låg på Pickles? Så tror jeg ikke, vi tager flere spørgsmål for i dag. Så nu vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, der har skrevet spørgsmål ind på Instagram. Hvis du ikke allerede følger den, så står det lige her op Gulleborg. Så er du forberedt, hvis jeg laver mere af det her, hvor jeg skal bruge jeres hjælp. Tusind tak, fordi du stod med på den her video. Hvis du kunne lide den, så husk selvfølgelig at smide et like, fordi så ved jeg, at du godt kunne tænke dig at se mere af det. Og så laver jeg højst sandsynligt også mere af det, hvis det er noget, folk gerne vil se. Og ellers så håber jeg, at vi ses igen på næste lørdag. Og indtil da, så se en video eller to mere. Peace. Hold da kæft.